Her i Orkun kan man både spille brætspil, rollespil, man kan male en figur, og man kan da også spille live-rollespil, hvis det er det, man ønsker. Her har vi nogle fantastiske ting som Årgonsdag, Wars Wednesday, Monday Mayhem, Kill Team Torsdag og andre ting. Her er det Peter, som bestyrer afdelingen. Peter, er man nørd, hvis man er med? Altså det kan man jo godt risikere at gå hen og blive, vil jeg sige. Men det er jo ikke... Nu kommer du an på, hvad du ligger i en nørd. En nørd er jo sådan set bare en person, der er meget, meget vidende om noget, de holder meget af. Så jeg vil våge den påstand, det bliver gjort værre og mere negativt at være nørd, end det egentlig er. Men ja, man kan godt risikere at gå hen og blive en lille smule nørdet hernede. Få det hædersmærke, det er at blive kaldt for en nørd. Ja, man kan godt være så heldig, vil jeg sige. Peter, hvad får vi børn ud af at være her i Orkun eller rollespilsværksted, som det også er kendt som? Det er jo et godt spørgsmål. Der er jo en hel del forskellige aktiviteter, kan man sige, så det afhænger også en lille smule af, hvad det er for en aktivitet, vi beskæftiger os med. Der er jo en masse finmotorisk og maleteknisk og en masse læring i at male, for eksempel sådan en Warhammer-figur her. Der er en masse, ja, som sagt, der er finmotorik, men der er også noget farvelære og noget forståelse af, hvordan forskellige elementer, forskellige typer af maling opfører sig på en figur. Men hvis man for eksempel laver live-rollespil, så er der også en masse løben rundt udenfor, eller være fysisk afsnit med, at du selv laver dit eget sværd, så du lærer nogle færdigheder der. Og måske også et eller andet sted lærer, at ikke alt behøver at indkøbes. Og bordrollespil for eksempel, det er jo så også en fælles dimension, det har med live-rollespil, men der er en masse improvisation, der er en masse lære at tale på dine fødder, tænke med dine ord, i stedet for bare at gå væk fra situationer, der er svære at tale i. Der er noget med at lære at bruge sit sprog, simpelthen. Og så er der jo selvfølgelig en masse forhandling. Må jeg sidde her? Må jeg male den figur? Må jeg få guldet? Må jeg få sværdet? Må jeg lade være med at dræbe dæmonen? Kan du gå ind først? Må jeg gå ind sidst? Der er jo en masse forhandling. Må jeg få alt guldet? Må jeg få alt guldet? Hvad hvis jeg tager alt guldet? Så der er en masse forhandlingsfærdigheder også, som man måske kunne tiltjuske sig lidt ved at være hernede og spille noget rollespil. Ja. Så jeg vil våge den påstand, at skakten af viden er uendelig. Ja, Peter, er der noget nyt på vej hernede? Det er der altid. Lige nu der er vi i gang med nogle Star Wars, jeg ved ikke, hvad du kalder det, Star Wars miniatyrfigurer. Star Wars Hammer. Og det er faktisk noget, børnene har besluttet, at vi skulle lave. Så ja, man kan sige, at vi holder et møde i slutningen af hver måned. Sidste mandag, der holder vi et møde hernede for at finde ud af, hvad der skal ske i næste måned. Så man også har noget medbestemmelse som deltager. Udover det, så er der en lille turnering i et videospil, der hedder Towerfall på vej. Og der er også noget live-rollespil på vej. Begge dele satser jeg på at kunne køre op efter påskeferien. Så jeg er konstant i gang bag ved scenerne, men der er også det her aktive liv foran scenerne, hvor I ligesom får mulighed for selv at definere, hvad det er, der skal foregå hernede. Skal vi spille mere eller mindre brætspil? Og så videre. Ja, skal man bruge alle sine penge på rollespil for at være med? Ja, det skal man. Det er simpelthen et krav, og jeg bliver helt hissig i mit hoved, hvis man ikke... Ej, selvfølgelig skal man ikke det. Tværtimod, så kommer der en 3D-printer-reparatør i morgen, fikser vores maskine, og så kan vi igen printe alle de figurer, vi har lyst til. Så kan man komme ned og få en figur, male den, tage den med hjem og vise ens forældre, hvor god man er. Så nej, man behøver ikke. Det kan godt være, der bliver en lille smule brugerbetaling på nogle ting, men det er altså ikke sådan, at det knækker din økonomi. Så har jeg lige et spørgsmål til dig, Storm. Ja? Nu var der jo også... Du er her jo ofte hernede. Hvad er det, som gør, at du egentlig gider at komme hernede nedenunder jorden i et lille mørkt, kedeligt rum? Jeg kan godt lide Warhammer, og så har jeg hele tiden været vild med fantasy. Og så tror jeg, det sådan først lige ramte mig, hvorfor er jeg ikke hernede? Der så Hobbiten i en hel weekend, fordi vi var alle sammen syge i min familie. Så det var nok derfor. Jamen, det lyder fantastisk. Jeg troede godt, man måske...